Vi har bedt en ægte kødelsker om at prøve smage tulip pålæg og roast beef. Er det mig nu? Ja, så siger du bare, hvordan du synes, det smager. Jamen, jeg synes, det smager. Nu er der altså en rød lampe, der blinker på kameraet. Skal den gøre det? Ja, det skal. Nå, okay. Jamen, jeg synes, det smager dejligt. Skal jeg egentlig kigge for dig, eller skal jeg kigge ind i kameraet? Bare på mig. Bare på mig. Eller for dig selvfølgelig, ikke? Ja. Nu har jeg simpelthen glemt, hvad du spurgte om. Kan du ikke lige spørge mig igen? Kan du smage det i tykkere skiver? Ja, jeg synes, det smager dejligt. Så nu kigger jeg lige ind i kameraet. Så kan man ikke bruge det jo. Scheisse. Ja, tulip, pålæg og roast beef, skåret i ekstra tykke skiver, smager dejligt.